kører på grønt lys. Yes. Jeg kan slet ikke se noget lys. Så kan du bare lov til at køre fast. Thank you.
er slukket. Jo. Så er jeg færdig den her gang. Hvad siger du? Den her gang er jeg færdig. Ja, det tænkte jeg. Ja. Jeg ved ikke, om jeg har lange arme, men jeg har husen. Johan. Hvad? Johan. Hvad er det, Jan? Ja.